Når du skal anrette din røde laks, så har du fedmen, du har salten og du har røgen, der ligesom kalder på et modspil af friskhed, syrlighed, sprødhed og sødme. Til den her anretning tager vi nogle af de koldrøde lakseskiver her og anretter sådan en lille smule rustik på tallerkenen. Vi tager en smule af den grove dillpesto, så en god skefuld af den. I pestoen der får vi lidt af de ting, vi gerne vil have til stede på samme tid. Det vil sige, at vi får den ristede smag her fra solsikkekernerne, sprødheden. Vi får friskheden fra dillen, og vi får også lidt sødme og lidt salt og lidt cremethed fra Vesterhavsosten. Så skal vi bruge en smule frisk revet citronskal. Til det der får vi noget aroma ind, som simpelthen fungerer rigtig godt. Der skal ikke ret meget til, man bare lige rive lidt henover. Og til allersidst fungerer det altid rigtig godt at huske at pynte af med friske krydderurter. Det giver både lige lidt farvespil og selvfølgelig også igen friskhed. Og så lige spis gerne lidt friskbagt rugbrød til. Her har jeg taget nogle af de tykke skiver laks, som jeg lige vil placere sådan lidt rustik på tallerkenen igen. Jeg har lavet en kefir-dressing med ristet fennikelfrø. En smule af det på her. Vi har lidt rå æbletern, som vi drysser på. Giver en dejlig friskhed, sprødhed. Toppen med lidt urter. Og rugbrød dertil. Velbekomme.